Yes, god aften. Så er de købt en til dampmaskinen. Den er lidt mindre og lidt billigere. Så vil computer lige crashe. Så lad den lige køle ned. Så jeg tager 1000 kroner igen. Der var en større en, jeg godt vil have, men den koster et stykke over 1000 kroner. Så den køber jeg ikke lige nu i hvert fald. Så lad os tage noget saft. Jeg har så købt en dampmaskine mere. Jeg har nok lidt mere sjældent model, og den så pæn ud. Så fortæl lige hvorfor, når den kommer. Jeg har købt den. Jeg kunne bygge sådan en, kunne bygge sådan en fabriksbygning i Lego. Men det var så kostet flere tusind kroner. Jeg har købt sådan en, bygge sådan en fabriksbygning-agtig i Lego. Og så med sådan en dampmaskine i. Jeg kunne bygge sådan en fabrik i Lego. Og så putte der en dampmaskine på dem, så mange Lego-klodser har jeg ikke. Så det var så lige 1000 kroner mere fra min opsparing, men der kommer jo på fredag, kommer der så 2100. Så er der en anden lille dampmaskine under 500 kroner, jeg kigger på. Det kan være, jeg køber den på fredag også. Så har jeg fået tre dampmaskiner. Det må jo så være nok. Enough for now. Så. Men må det være med at købe mere nu? Må lige prøve at genstarte min computer. Klokken er 10 minutter 9, og så skal jeg gå i seng. Jeg var ved at skulle se noget video om, om dampmaskiner. Så jeg vil lige uploade det her, så vil jeg hoppe i seng.